Hej alle sammen. Hej. Det er mig, Rasmus, der ser gameplay, og vi har lige et lille klip til jer her. Nu skal jeg lige vise jer det. Det er fedt i mine øjne. Nu ved jeg ikke med jer, men altså, jeg synes det er rimelig bladret. Jeg kan nok lige holde det her, så I bedre kan se det. Det var bare lige sådan, I ikke kunne se titlen på det, fordi det afslører det hele. Sådan der. Men lige, der er lige noget, vi skal gøre lige om lidt. Jep, det er mig. Og det her det er altså bare et klip jo. Men det går ud. Er I klar, drenge? Nu kommer det. Triple kill with the freaking snapper to your face. Det var fantastisk. Så dør jeg, men vi er ikke færdige endnu. Vi er ikke færdige endnu. Vi løber herud. Og så sigter vi lige lidt. Og ved hvad så der kommer? Fry knife, halvvejs gennem banen. Fantastisk. Det var den fedeste start jeg har fået længe. See you later, alligator. Jeg er ude. Cheers.